Bismillahirrahmanirrahim. Vi logger ind med e-mailadressen. Her bruger jeg medarbejder foodlogger.dk. Jeg sender adresserne på e-mail. Passwordet sender jeg også med e-mail. Så prøver vi det her. Sådan. Så klikker vi lidt den her væk. Har vi ikke brug for. Vi opretter her en ny kategori. Vi går under Catalog, Categories. Og nu vil vi oprette en ny kategori. Klikker vi Add New. Så kalder vi den for eksempel Deep Pan Pizza. Og den skal være root category herover, meget vigtigt. Og hvis man vil sætte billedet på, er det her. Sætter billedet. Ellers, hvis man ikke skal have billedet, hvis man skal have beskrivelse til Deep Pan Pizza kategorien. Så skriver man den og trykker Save. Så har man fået den kategori her. Deep Pan Pizza. Det var det hele. Det er sådan man opretter en kategori.